Jeg hedder Jennifer Bisgaard, jeg er 22 år og læser til lærer logistikoperatør på Syddansk Erhvervsskole. Det gør jeg, fordi at det er spændende, og det at arbejde på et lager, det fanger mig. Det tænder en ild, som jeg troede, jeg ikke havde. Jeg føler mig hjemme. Jeg føler bare, at jeg hører til på lageret, at det falder mig nemt ind, og det er utrolig nemt for mig. Det her med bare lige at svinge trukken ind og trække en palle ned, fra du modtager varen, og til du har fået lagt den på hylderne, taget den ned igen, pakket den og sendt den ud igen. Der kan gå utrolig lang tid imellem, men det kan faktisk også gå rigtig, rigtig stærkt. Altså, det kan være sådan, det knap nok når at være på hylderne. Det er fantastisk at se. Selvom man er den eneste pige i klassen, så er det stadigvæk dejligt at komme i skole. Også selvom man bare har en rigtig, rigtig øvedag, så støtter de en. Der er en god jargon mellem folk, og at der er et godt samarbejde, at alle kan snakke sammen. Min drømmemål med at tage uddannelsen, det er jo helt klart, at jeg får et arbejde ud af det i sidste ende. Hvis det skal være inden for den her branche med lærerlogistik, så skal det helt klart være, jeg tror, det skal være i modtagelsen, i varemodtagelserne. Jamen det her med, at man hele tiden møder alle de der glade fragtmænd og hører hver dag, sådan, hvordan går det egentlig med de forskellige, og det er lige mig.